Har vi sat den omvendt? At når der er lys på, så... Prøv at se, hvor flot det flyver også. Skal vi se? Hvorhenne? Det er den allerlængst nede. Du kan se de to der, så en der helt andet. Vi prøver lige at se, om vi kan fange den her. Er der vores der? Ja, så længe som det er godt. Ja, helt dernede. Ja, der. Ja. Ja. Vores det gør godt. Jamen, den spiller slet ikke. For måling er det hele, eller? Ja, så godt. Det er så godt. Og vi kører måling er det hele, eller? Ja, det har en fint fart. Jo, de tre sidste der slår meter, ikke? Jo. Nej, jo. Og den fjerde sidste er... Fuck, det er effekt. Det er jo fantastisk. Det ser ud til at være en succesfuld landing, så det er meget godt.